Hi Ed, welcome to Thailand. นี่คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีค่ะมาเที่ยวอุดรนะคะผมชื่อโรเวลคอมนิวดอนแล้วฮาวิลีฟอนซูเดแมวลิลเลฮอลม์อฟอนแล้วฮาวิครึกคอมฟูฮอนเวสก์คูลิสเกฟOg det jeg faktisk egentlig vil vise, det foregår udenfor. Ja, du kender jo godt det her område. Det er jo det samme område med de samme ting, der venter på dig her. I din lille have. Jeg har et lille projekt herude, jeg lige vil vise dig. Her har vi min sofa, som Anders Pang han er helt vild med. Det kan jeg godt forstå, den er også fin. Men vi kommer ud her til nogle fantastiske stolper, som det er stolperne til dit hus, Erik. Så du kan godt komme i gang med at få pakket dit kuffert og komme ud og få rejst dem op. Men nu er du heldig, at jeg lige havde en landsbyformand, der gav at hjælpe mig med at få det her slevet ned og få dem rejst op. Så der kommer en følgevideo til den her, hvor du kan se, hvor de kommer til at stå heroppe i den sø heroppe. Der kommer de her stolper til at stå op. Og forhåbentlig kommer det til at blive noget af et hus, som du kommer til at bo i senere. Forestil dig selvfølgelig.